Det sker. Når man ikke har været. Mellem jer med det sådan en stang. Nå, de må have stang her. Hun kan holde den, så hun har fast på. Nå, så tillykke med. Jeg ved ikke, om I skal gå langt. Den er svært. Det er lige meget, Olivia. Godt. Sådan, Olivia. Ej. Så er det her på Mr. Olivia i mål her. Men det er jo lidt svært at springe i sidelands, når man er pony, så desværre så blev det et stop i spring nummer 8, og det gjorde det så også på spring nummer 9. Så skal vi have Lærke på banen med Ginger. Start nummer 6, Nicoline med Jasmin.